Det der med, at man tænker, at nu stoppet regn, så skal jeg ud og gå nu, fordi så kan det være, at den overholdt tør vand. Det gør det aldrig. I dag fredag, den 26. Det vidste jeg godt. Der er bare et eller andet med at kigge på uger, når man skal sige, hvad også omkring der. Den 26. fredag den 26. Og det er i dag, at iPhone XR udkommer. Officielt, man har kunnet forbestille den for en uge siden, ved det nu, den udkommer. Og jeg har de sidste par dage, måske som nogle af jer også, set videoer på YouTube. Tech-YouTuber, de får åbenbart iPhones 4 dage før andre. Jeg gør ikke, fordi jeg får aldrig tilsendt noget. Overhovedet ikke bliver der. Men i forhold til iPhone XS, som der ikke var så meget forskel på ligesom fra sidste års model, så iPhone X, der er alligevel noget over den. Der er noget med den der lidt større skærm, 6,1 tommer, og det der med det aluminium i stedet for stainless steel, og en LCD-skærm, det går nok ikke så høj opløsning, og der er kun et kamera, så der er simpelthen et eller andet over den, der er mega fedt. Men der er også nogle af de ting, som jeg også synes er lidt dårlige ved den iPhone, det er skærmen. Ikke så meget det der med, at det er en LCD-skærm, men mere det der med, at opløsningen på skærmen simpelthen ikke er så høj. Og en tredje ting, som jeg også meget, det er 3D-touch. Tredje ting, 3. Jeg ved ikke, om I bruger 3D-touch, men jeg er måske også en af de få, der rent faktisk bruger det. Og der er også nogle rygter, der går med, Apple vil droppe det der 3D-touch. Men jeg bruger det på iPhone X'er, der kan du stadigvæk bruge noget derhenad. Altså for eksempel i kontrolsiden, der bruger du 3D-touch til forskellige ting. Det kan du stadigvæk, men på den måde der. Jeg ved ikke lige hvordan. Men det er 3D-touch på apps, jeg snakker om. Altså det der med, at du har en app, for eksempel YouTube. Så kan du trykke på den, og så kommer der nogle flere valgmuligheder frem. Du vil oprette en live-video. Om du vil abonnere et eller andet, sådan noget der stil, ikke? Og for eksempel YouTube, der bruger den på. Så når jeg 3D-toucher, hvis det er et ord, for at komme direkte til dem, jeg abonnerer på, så jeg kan se dem, hvis jeg skal lægge noget nyt op på Instagram. Så 3D-toucher også nyt opslag. Det samme med Twitter for eksempel, ikke? Så det tror jeg rent faktisk, jeg vil komme til at mangle, hvis jeg skulle have en iPhone XR. Og selvom den er fristen af det der, så skal jeg stadigvæk ikke have det. Altså det er, og så er det altså også farverne. Altså det der er et eller andet år. Selvom jeg nok bare stadig vil have den i sol. Yep. Jeg er et eller andet den der blå. Jeg ved ikke hvorfor. Men i sidste ende, så jeg skal stadigvæk ikke have en iPhone i år. Heller ikke iPhone 10. Selvom den egentlig er fristen. Det var ellers den, jeg tænkte, den ville jeg overhovedet ikke. Jeg synes, det var noget mærkeligt noget. Men det kan altså et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Men ja. And now for something completely different. Jeg har været inde at se Anders Mattesens nye show, 1825. Normalt så sidder jeg med DVD'er og alt sådan noget der, men det har jeg ikke, fordi dem har jeg pakket væk i en flyttekasse. Så dem gad jeg ikke lige finde. Men jeg har været inde at se Anders nye show. Men jeg har været inde at se Anders nye show, det 25 års jubilæum. Jeg var inde at se The Royal Arena i går til premieren. Og det var helt kanon. Det er et storstilet show, som viser, hvorfor Anders Mattesen er kongen af dansk stand-up simpelthen. Det har masser af effekter, indslag, figurer, alt muligt. Alt det, som jeg egentlig havde forventet. Jeg var lidt bange for at blive skuffet, fordi jeg måske havde sat forventningerne alt for højt op. Det sker nemlig tit, når jeg ser film. Men det skete godt nok ikke den her gang. Mine forventninger blev godt nok indfriet. Det var et klasse show. Måske årets stand-up show. Og det spiller i Royal Arena i dag fredag og i morgen lørdag. Og så spiller det også i Boxen i Herning den 1. 2. november. Der er ikke blevet betalt for at sige det, jeg synes bare lige, jeg vil nævne det. Så hvis man har lyst til det, så gå ind og se det. Normalt, altså min skala, når jeg skulle vurdere ting, det er om det er dårligt, eller middelt, eller godt. Det er de tre, der jeg arbejder med. Men 1825, den får altså en dobbelt tommel op. Det er simpelthen et kanon godt show. Og så kan jeg bare sådan til reference fortælle, at Hitmakers, de giver showet 3,5 ud af 6 stjerner. Så kan man tænke over det. Jeg vil jo lige sige, at det her Like Mike anbefaler, hvis man har lyst til at se noget mere af det, så kan man gå ind og følge mig på IGTV. Ja, det er det, jeg har besluttet at lave derinde. Det bliver meget det samme, som der også er i min video her på YouTube, men der vil også være nogle enkelte, som ikke er med i YouTube. For eksempel John English, den nye film der. Men nej, det kan man gå ind og se der, hvis man har lyst. Følg mig på IGTV. Og det var sådan set det for dagens video, men jeg vil da lige sige, at den der lille gåtur, jeg var ude på, der fik jeg da lukket min ugentlige bevægelsesmål. 20 træninger på en måned, så kæmpe! Det er en kæmpe anbefaling herfra.
Og så tak fordi I så med. Husk at subscribe og like og alt det der pjat, ikke? Og så ses vi. Tænk anderledes.